God aften. Så blev jeg færdig med den serie. Den var kun lige en minut eller to efter at lave den sidste video. Klokken 7:05. Jeg har varmluftblæser på, det hjælper virkelig. Jeg synes, jeg så den der Another Life. Det er to sæsoner, lad os bare prøve den. Vi skal lige se noget mere om den. Episoder og info. Efter et kæmpestort artefakt fra rummet landet på jorden ligger inden for at finde ud af, hvor den kommer fra. Yes, lad os bare se den. Another Life. Så det er sådan en ny sci-fi igen. Men jeg skal lige uploade det her. Yes, jeg er forkølet. Jeg har det ikke så godt i aften her. Eller i dag. Ej, jeg er ikke syg eller smerter. Jeg er bare dårlig til at være syg. Fordi jeg har ikke så meget overskud i forvejen, så jeg skal til at være syg også sådan. Så bliver der mega til at min næse løber og sådan noget. Men jeg vil se den videre, den der Another Life.